her på Mallorca. Mit navn er Karoline, og jeg er den rejseleder, der til at møde, når I kommer herned og besøger mig på Mallorca. I dag der står jeg herinde i Calafrea by og på vej ind mod Calador by. Og jeg vil gerne vise jer lidt af, hvad den her by jeg har at byde på. Så følg med, så vil jeg så vise lidt frem her. Lige her midt i Calafrea by, der har vi det her børnetivoli, så har I måske nogen i familien, der skal brænde lidt krudt af, så det er altså helt oplagt at komme herind. Måske køre i nogle af de her go-karts, eller komme herind i den her hoppeborg, der er herinde bagved. Der er også trampoliner og minigolf, for det hele er simpelthen lige her i Calafrea. Men vi skal længere ind, vi skal altså ind mod Calador nu, så følg med. Dagen, hvis vi meget hellere vil på et dagsmarked i stedet for et aftenmarked. Men jeg håber, at vi ses hernede på Mallorca.